Hvis jeg siger, siger du. Okay. Nu er det bare let lidt på låget, du. For når jeg siger lektier, siger du. Oha. Det har jeg aldrig nogensinde lavet. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor. Der var ikke nogen, der sådan synes, at det skulle jeg bare gøre. Okay, okay. Og hvis jeg siger madpakke, siger du. Hold da op. Dør, altså dør jeg, mens jeg laver madpakker. Altså alle de der sociale præstationer, du ved. Hvis jeg siger X-faktor, siger du. Så siger Mensa. Hvis jeg siger fodbold, siger du. Jeg kom aldrig med på holdet. Jeg var simpelthen nummer 12. Eller er det den, der aldrig kom med der til billedet i avisen der? Jeg sad fandme og græd ud under et træ. Fordelen du. Hvis jeg siger Søren Pind, hår, siger du. Jeg synes faktisk, han er meget cool. Jeg kan godt lide ekscentrikere. Det kan jeg også. Og hvis jeg siger smagsløg, siger du. Ja. Det må være op til den enkelte. Ja, man har dem, ikke? Hvis jeg siger astronaut, siger du. Så siger jeg, det er vigtigt, at vi på en eller anden måde tager proppen af flasken, så ånden kan komme ud, ikke? Og vi dagligt elsker med i verdensrummet, simpelthen. Hvis jeg siger Simon Spies, siger du. Elsker ham. Elsker ham. Og jeg synes, Christoffer Bohr er en super fed film. Hvis jeg siger finanslov, siger du. Så siger jeg tøjkrise. Hvis jeg siger Jylland, siger du. Jylland. Det er dejligt. Jeg har altid haft kærester fra Jylland af en eller anden mærkelig grund. Ja. Selvom jeg er sådan op. Det er den bedste import, der findes, ikke? Hvis jeg siger skubab dubu bu badam skubidub, siger du. Så siger jeg, det skal du lade være med. Okay. Hvis jeg siger Thomas, siger I. Blackman Thomas. Blackman Thomas. Blackman.